Hej. Kunne du tænke dig at vinde et års forbrug af øl? Ja, så kom med over til vores bod. Jo, tak. Hvad skal man gøre? Jamen, nu skal du se her, vi har sådan en konkurrence. Du kan se, der står sådan en stativ her om bagved. Det er oktoberfesten der. Præcis. Så får du de her briller på øjnene, nej. hvor du ikke kan se noget. Og så får du sådan den her pind i hånden. Ja. Så står du henne ved et mærke herover, og så skal du simpelthen prøve at ramme den der klokke deroppe 3 gange inden for 2 minutter med dem her for øjnene. Og hvis jeg rammer, Så vinder du et års forbrug af øl. Hvad siger du Men til? er det ikke værd at prøve? Jo, det er værd at prøve. Fedt. Det er sikkert. Alrighty. Hvordan sidder de der? Ja, de sidder bare rigtig godt. Sidder de godt? Ja, Hvor mange fingre har vi her? det ved jeg ikke. Rigtig mange måske. Fint, du får Ja, lige den måske. her i hånden. Og så tager vi tid. Du begynder bare at ramme. Okay. Nu. Værsgo.